I den her video vil jeg lave et diagram over antallet af besøgende på forskellige år, og så vil jeg indtegne gennemsnittet som en linje i diagrammet. Jeg starter med at gå op i diagram. Herinde der vil jeg søjle og kurve. Så skal jeg ned i dataserie og tilføje en ny. Her kan jeg vælge navn, og det kan fx være besøgende. Så går jeg herop og vælger y-værdier. Området for y-værdien, det er mine søjler, hvor højt de skal gå op. Markerer dataområdet, og så markerer jeg de celler, jeg vil have herover, som er antallet af besøgende. Og du kan se i mit diagram, at der er kommet til at stå besøgende. Det som jeg også kaldte den. Og jeg har den rigtige højde på søjlerne nu. Så mangler jeg kategorier. Det er de tal hernede. At få dem til at være årstal i stedet for bare 1, 2, 3, 4, 5, 6. Der går jeg igen her ind under y-værdier. Kategorier. Klikker på knappen her. Og så markerer jeg årstallene her. Og så bliver de skiftet herud, så jeg får de rigtige. Så siger jeg udfør. Og så mangler jeg at tegne linjen for gennemsnit. Og jeg har regnet gennemsnittet til 288.000. Men jeg kan få Excel til selv at regne det for mig og indsætte den automatisk, eller LibreOffice. Jeg klikker på en af søjlerne. Så kan man se, at søjlerne er markeret ved, at der kommer en lille prik i. Så højre klikker jeg på en af dem og indsæt middelværdig linje. Og der står så herovre, at den streg her er gennemsnit besøgende. Så kan jeg lige trække lidt diagrammet for at få det til at se ordentligt ud. Måske flytte det lidt. Sådan. Så er det i hus og klar til aflevering.